Siden 2013 er antallet af danskere, der hvert år får tilkendt førtidspension, mere end halveret. Men stramningerne gælder ikke for de danskere, der fik deres pension før reformen. Derfor kan Jørgen og Peter leve videre på deres førtidspension i Thailand. Jeg ved ikke, hvor meget jeg får brutto, men jeg får 8.300 udbetalt om måneden. Og det er altså ikke ret mange penge. Men det er fordi, jeg er blevet gift. Det kom tør sol i 2.900. Og så flyttede jeg min adresse ned. Det tog de 2.000, så det er 4.900, de har taget fra mig om måneden. Plus, at så får jeg ikke noget for sygesikring eller noget som helst hjemme i Danmark. For Jørgen er 8.300 kroner nok til, at han kan betale for to huse og forsørge sin thailandske familie. Før jeg flyttede ud, der havde jeg 14.700 udbetalt. Nu er jeg så flyttet ud, så nu har jeg 11.000 danske. Jeg klarer mig, kan jeg sige på den måde. Men du lever ikke i sus og dus, hvis det er det, du mener. Det gør man ikke. Nu kan jeg ikke finde mit smør. Jeg har kraftigt lige at redde det her. Ja, det kan jeg sgu da ikke gå væk. I just take here. I'm not cool in freezer. Ja. Yeah. Yes, I do. Hernede har jeg en kone, det havde jeg ikke taget hjem. Finder du for langt de fleste tilfælde en dame, hun, så skal du forsørge os. Jeg får 10.000 kroner, så er det ikke noget, jeg dør af. Når man som Peter og Jørgen tager sin førtidspension med til udlandet, mister man også mange af goderne i den danske velfærdsstat. Ifølge Jørgen sparer Danmark derfor penge på, at han bor i Thailand. Hvordan er dit helbred? Det er helvede til. Jeg ligger tigget inde på det der slagtehus derinde. Jeg har været på hospitalet mange gange på grund af min lever og alt muligt af mine nyrer. Og der er mange ting. Mavesår. Er du bange for at komme på hospitalet der i Thailand? Ja. Meget. Du kan se, der ligger 50 mennesker herude. Det er jo en stor bakteriebombe. De har sovet alle vejen, der bliver renset og gjort ved. Jeg må selv betale for hospitalsophold og medicin og alt sådan noget. Havde jeg været hjemme i Danmark, så havde jeg fået det hele. Og du kan se, familie, det passer og vasker og gør ved. Det er ikke ligesom hjemme i Danmark. Jeg sparer sygehusvæsenet, og jeg sparer medicin. Jeg sparer dem for, at jeg skal have rollator, jeg sparer dem for, at jeg skal have krykker, eller hvad jeg skal have, eller hjemmehjælp og alt muligt. Jeg bruger ikke en krone fra sygehusvæsenet. Så jeg kan ikke forstå, hvorfor de har ondt i røven. Jeg sparer dem for penge ved at have været flyttet herned. Hvad gør du, hvis du bliver syg hernede? Så må jeg betale selv, eller også dør. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg har ikke noget hjemme, familie hjemme i Danmark, der kan betale for mig. Så jeg må bare dø. Fordi jeg har ikke nogen forsikring. Hvordan kan det så være, du tager til Danmark? Fordi jeg kan lide at bo her. Min kone bor her. Jeg bor her.